Uha. Det er svært at se. Mmm, det er dejligt. Nu er det jul igen. Nu er det jul igen. Så lidt mere vand, tak. Jeg smadrer i hovedet. Jasper, prøv lige skylde ham. Han støver. Tager vi ham bare lige, når han kommer ind? Den her gang, der slap jeg ham ind, det gik af mig. Man skal jo ikke kramme din kæreste. Jeg kan ikke se ham på de øjnene. Jeg synes, det var meget fedt at løbe ud og smide en smøg hen over hegnet. Det er kraftigt, du gjorde. Åh, det går næst. Er det ikke dejligt? Nu er det overstået. Nu er næste gang, så er du 30, Martin. Ej, det er det. Jeg har kun kigget mere i bilen. Du har siddet 25. Jamen, jeg har ikke gik det, jeg har 25. Nej, ja. Okay, ja.